Jeg vil lige vise jer, hvordan I skal aflevere jeres færdighedsregning i dag. I har jo lavet færdighedsregningen, der ligger der. Jeg går lige ind på den. Den ser sådan her ud. Så har I løst alle opgaverne. Der er 25 styks. Når jeg har løst dem, så trykker I samlet resultat. I skriver jeres navn, jeres klasse. Helt hernede i bunden, bag ved min bjælke, der ligger her, der ligger der en funktion, der hedder print. Den kan I vælge at trykke på. Hvis ikke I kan finde den, så kan I gå herop og højreklikke på skrivebordet. Så siger I gem som. Så vil vi gemme den. Spørger, hvor skal den gemmes hen? Den skal gemmes på skrivebordet. Så giver vi den lige et navn, vi kan finde igen. Vi kalder den færdighed, og det er den 7. i første. Så siger vi gem. Sådan der. Så den gemt. Så går I ind på min uddannelse. Herinde der ligger der så en, der hedder færdighedsregning. Så I se, det er en afleveringsmappe. Det er den gule, der ligger der. Den klikker I på. Så ryger I herind. Her har jeg skrevet, her skal I aflevere resultatet af jeres færdighedsregning. Nedenunder her, den funktion har jeg ikke, fordi jeg er jo lærer og I er elever. Men her nedenunder, der kan I tilføje besvarelse. I klikker på tilføje besvarelse. Og når I har gjort det, så spørger den, hvor den skal hente den fra. Så klikker I på skrivebordet, henter jeres færdighedsregning 7. i første og afleverer. Og så har jeg jeres besvarelser. Hej hej.